Og vi er klar til en bank med tværvægt ind til 81 kilo. I rødt hjørne fra Kønderborg Bosseklub, Mads Larsen. Og i blåt hjørne fra Vrå BK, Johannes Holtetøv. Thank you.
Agnes Reitzel. Og så bliver kampen på lort forseret af Dagfors Mindelin. Og der er fundet en afgørelse, og det er blevet vinder på teknisk og på tredje.